Nikolaj Mortensen, på fredag spiller serie 5 ude i Kravlund mod FK. Og da du ikke kan spille fra serie 3 om lørdagen, så er du med her. Hvad er dine forventninger? Forventninger om at komme ned og spille med serie 5? Jamen, jeg havde jo fornøjelsen af at se serie 5 spille her i sidste uge. Og der var rigtig god gejst. Og det forventer jeg lidt igen i dag. Og især fordi de spiller faktisk bolden godt opad. Det var lidt uheldigt med at komme bagud 1-0. Men de blev ved med at kæmpe, og så så vi anden halvleg, de simpelthen bare udspillede modstanderne. Det forventer jeg lidt igen, og især mod et hold som Kravlund. Vi snilt burde kunne slå, og ja, så når jeg selv er med, så forventer jeg rigtig, rigtig store ting. Hvad skal der til for, at I slår FK? Jamen, vi skal have lidt fat i samme spil, som CFM havde fat i sidste uge. Altså, der var gode løb, især i dybden. Der blev slået rigtig gode langbold op mod Jannik, og Knøs tog nogle løb fra midtbanen af, og så skal de bare fortsætte med at stå så lidt bag, og det regner med, at vi også gør igen her på fredag. Hvad bliver dit personlige fokus til gangen? Jamen det bliver altså, nu kommer jeg fra serie 3, og det bliver måske at få lidt mere gejst på og lidt lyd på. Altså der er jo nogle rutinerede folk på serie 5, og der tror jeg, kan komme ind og det der bidrag der. Er der en eller måske flere, du har særlige forventninger til? Jamen, Bunde er jo ved at lave lidt comeback igen, efter at have været skadet længe, så jeg forventer lidt, at han går ind og tager noget ansvar, og som han plejer at gøre. Og så han har jo en god teknik, den hvide mand, den hvide Romario. Og så lidt Jannik op på toppen, nu scorer han jo sidst. Det er jo stort, når han kan komme ind og næsten blive topscorer. Så. Helt bestemt. Tak skal du have, Nicolai Mortensen. God kamp på fredag. Jamen, lige mod Jannik.